Det tager tid at lave godt design. Det anerkender vi i Marsum. Vi er faktisk nærmest kompromisløse omkring det her punkt. Vi ved, at det tager rigtig lang tid. Til gengæld, når man så rammer den, så ved vi også, at det er design, som kommer til at holde i generationer. Vi arbejder meget med balance i vores tilgang til design. Balance imellem funktion og æstetik. Og det er især den her balance, eller dat, som du vil, at rigtig godt design opstår. For det er nødvendigt, at begge elementer har sin plads, for at du står med et stykke rigtig godt design. Vores showroom ligger i hjertet af København, i Kay Fiskers Dronninggård, lige op ad Kongens Have. Kay Fiskers ikoniske byggeri er på mange måder et perfekt match til vores design. Det er tegnet i midten af 1900-tallet, faktisk samtidig som rigtig mange af vores designs. Så på den måde er der et fint samspil. Man arbejder med design, der strækker sig over næsten 100 år, er det vigtigt at sikre, at designet og kollektionen harmonerer. Det opnås, fordi modernismen og relevansen går igennem de designs, vi har i vores sortiment.